Let me show you something. Altså, så er vi jo klar. Vi er jo klar til en ny video. Fedt. En ny dag. Ny dag, ny video. Aha. Ja. Sikke dag. Ej, okay, stop. I dag tænker vi laver sådan lidt gemmegrejer. Og vi kommer til at lave et par små ting. Mest fordi at... okay, det bliver tavligt der. Men jeg skal flytte, og derfor skal jeg selvfølgelig have tømt min fryser derhjemme. Og det betyder, at jeg har fundet nogle frosne stikkelsbær. Så dem laver vi om til syltede stikkelsbær. Fordi at så kan vi lave et eller andet fedt med dem senere. Lave en eller anden dessert, whatever. Et eller andet halløj. Og så skal vi lave en anden ting også, men den kommer vi til. Den tager vi, når vi når til. Syltede stikkelsbær, det nemmeste i hele verden. Man kan gøre det på et tonsvis af måder. Jeg har dem bare her. De er plukket i sommer, de er pynet og så videre. Og så har de bare ligget i min fryser siden. Så hvad? Det er et halvt år. Og jeg ved ikke, ja. Sådan er det nogle gange. Så det vi gør, det er, at vi tager og putter dem. Vi kan godt lade dem blive den her. Men det er lidt hyggeligere i et glas. Så det gør vi. Putter vi dem herop. Bada bing. Lige med stikkelsbær tror jeg, at jeg vil nok ikke gøre det her med alle mulige andre bær, egentlig, på samme måde. Der vil jeg nok have lavet en lage og alt muligt halløj. Lige med stikkelsbær, der skal vi bare gøre det sådan helt super enkelt. Men jeg kan se dig, han er jo lige for at stikke af. I tænker, det er ren korsetlejr hernede. Det er det altså ikke. De får det dejligt. Jeg tænker, det er dejligt at være i et glas, hvor man kan kigge ud, end nede i min fryser, hvor der er helt mørkt. Cool. Nu er det her. Så tager vi bare, det her det er sukker. Det gode gamle hvide sukker. Skide godt for sjælen, knap så godt for kroppen. Oh, og de kan altså, det, så hælder man egentlig bare sukker i her, indtil det er dækket. Så kan man sådan lige, når det er ved at være. Jeg ryster lige lidt. Gør sådan her en gang. Jeg kan godt tage lige bare lige en my mere. Nej, det kan ikke. Færdig. Det er simpelthen det. Så det man gør nu, det er, så kan man gå sådan og ryste den lidt de næste par dage. Og når alt sukkeret er opløst, så skal den bare på køl igen. Så er det bare det. Jeg kan mærke, at der mangler lige sådan en dimmer. Det skal man lige huske. Gummisagen der. Ja. Jeg ved ikke, hvad du tænker, Anders. Jeg siger det ikke. Nej. Jeg er næsten stærk nok til at få noget udenom. Kan du se det? Jeg er tæt på. Så! Så er der helt lukket. Så kan man lige lave et lille skilt, hvor man skriver stikkelsbær. Skal vi lige gøre det? Skal vi gøre det? Jeg synes jeg. Altså. Skal vi sætte dato på? Sådan en helt rigtig dato. Fed nok. Så jeg skriver 2/3. Stikkelsbær. Det bliver mig, der kommer til at åbne den her, for der er ingen andre i verden, der kan læse, hvad jeg skriver. Bada bing! Det var nemt. Det er super nemt. Og det er altså pisse lækkert. Altså, jeg håber virkelig, du har mere med til os i dag, end altså, bare lige stikkelsbærne. Har mere i ærmet. Der var en rigtig tus der. Yes, jamen det har jeg. Slap af. Vi skal lave en anden ting, som virkelig. Som jeg virkelig godt kan lide. Vi skal lave noget med chili. Sådan nogle lactofermenterede chilier. Og det fede ved det, det er, at man kan bruge dem til alt muligt. Så juicer vi dem nok, når de lige er gæret godt op. Så er de bare helt vildt spicy og helt vildt florale og fart på. Og så kan man nemlig lige bruge dem. Altså man kan jo kaste dem i sin gryderet eller whatever man vil. Men man kan også bruge dem til at lave min livret. Nej, det passer sgu ikke. Men det er tæt på. Chili mayo. Jeg elsker chili mayo. Kommer jeg fra provinsen. Det er rimeligt. Provinsagtigt og kunne lide chili mayo. Sådan for alvor. Det kan jeg virkelig godt lide. Chili mayo på sushi, ikke? Du ved. Men det kan jeg faktisk ikke godt lide det. Men jeg kan heller ikke se... Det er et andet afsnit. Så inviterer vi fandme en, der kan lave sushi. Altså sådan for alvor sushi. Nå ja, og hey, hvis folk gerne vil have en gæst på programmet, så kan vi jo lige foreslå det i kommentarerne. Ja, for fanden. Vi vil sindssygt gerne have selskab også, fordi altså... Mere interessant er, jeg er jo i hvert fald bestemt ikke, og Anders er heller ikke. Det er nemmere for mig at se det, fordi jeg kender ham. Så tager vi lidt forskellige chilier. Jeg har en lille smule, der er et par jalapenoer, og der er
habanero. Her. Så tager egentlig bare toppen af. Det er en god idé lige at få en vand på til sådan noget her. Så man lige... altså, det sviger jo ikke på fingrene, men det... Men fingrene kan jo svige alle mulige steder efterfølgende. Ikke, Anders? Jo, altså. Jeg har da engang set en, der efter at vi spiste sådan en ghost chili, der klød han sig lige i øjnene. Ja, det skal man virkelig lade være med. Ja, man skal virkelig også lade være med at gå på toilet. Og alt sådan noget der. Man skal virkelig, hvad generelt skal man... Hvis man rører på sådan her, skal man generelt lade være med at røre ved ting, hvor man tænker... Altså åbninger generelt. Jeg taler ikke af erfaring. Men jeg bruger også vandre. Seriøst, prøv at dufte. Det dufter næsten af blomster. Ej, det dufter godt. Nej, det dufter godt. Ja, det gør det nemlig. Cool. Jamen, så har vi fået toppen af. Så deler vi med halve. Og så skal vi egentlig bare have kernerne ud. Sådan. Altså. Du ved. Til husbehov. Der må godt komme mange kerner med. Min erfaring er sådan, det er lidt nemmere at styre, og lidt nemmere, hvis ikke der er for mange kerner med. Det kan godt blive noget stærkt med mange kerner i. Så det er sådan set fedt nok. Hver gang gør det her, så kommer jeg til at tænke på den gang lille med... Man kunne godt bruge flere dage på at samle hybenkerner. Så kunne man bare få det til at klø helt vildt på alle mulige i klassen. Lige ned ad ryggen? Ja, for eksempel. Var du også sådan en, der var super irriterende at gå i klasse med? Ja, det er ingen kommentar. Jeg tror altså, jeg var... Jeg ved ikke. Jeg var der ikke så tit. Ikke i de store klasser. Nej, jeg tror godt, jeg kan finde en eller to, der måske helst havde været for uden at gå i klasse med mig. Er rigtigt? Ja, måske. Ja. Jeg kom efter det på min gamle dag. Åh, det er godt. Du skal sgu opføre sig ordentligt. En af dem er nok min dansklærer, Bole Nielsen. Jeg vil godt sige undskyld til Bole Nielsen. Ja. Og det er jo ikke... Altså, Anders er alligevel blevet sådan noget, ja. Ikke? Så lad være med at være sådan efter ham, Bodil. Eller... Lad være med at være så dårlig humør. slap lige af, Bodil, for fanden. Hvis det nu havde været sådan et rigtig velforberedt tv-køkken, det her, så havde vi gjort det her på forhånd. Men sådan opererer vi altså ikke. Det er... Vi gør det... Tingene, der tager det altså den tid, det tager. Så kan man lige gå ud og hente en espresso, hvis det er. Der mangler fire, så... Det kunne jeg faktisk godt bruge. Det får vi lige om lidt. Vi laver lidt af den her, så får vi espresso. Jeg beholder lige handskerne på. Lidt nu. Så kan man tage sin vægt her. Nu ved jeg sådan cirka, hvor meget der er chili. Og... Bum. Sommeliens helt vildt fancy kaffevægt, jeg fatter ikke en skid. Den er sygt fed. Så putter vi sådan en lille andre små ting i. Jeg putter det her, det er tørret hybenmoser. Det kan man jo. Det er mere bare, fordi jeg synes, det er lækkert, og det er sådan lidt floralt. Cool. Og så putter jeg en lille smule sort peber i. Ikke så meget. Så tager vi. Her er der er 400 gram. Ikke? Ja. Så tager vi en. To. 20 gram sukker og en lille smule salt til at starte med her. Og så finder jeg lige en chat vand. Ups. Det fine ved det her, der, så kan man sådan lige få... Bare lige røget bare lige lidt af det ud. Og så kan vi tilsætte både mere salt og mere vand bagefter. Så vi laver bare lige sådan en lille base. Det er den mangler også sådan en her, Anders. Hold da fæ. Hold kæft, jeg ringte til dig. Det er helt sygt. Det er så svært, det bliver været dernede. Nold og røv, mand. Godt. Så det her, det er sådan en... Giver man det lige et ryst. Ikke for at få det værst væk. Skum. Og så tager vi egentlig bare vores chili her. Og snitter. Kan jeg godt tage dem hele. Altså, det er sådan lidt et temperamentsspørgsmål. Jeg synes, det er meget hyggeligt, at de er skåret lidt. Det kommer så ikke så nøje. Det skal sådan set... Det hele baduljen, tror jeg, at vi... Altså, det kommer lidt på, hvad man gerne vil bruge dem til. Hvis man nu sådan synes, at de skulle gå direkte ned i ens... kyllingekage, eller whatever, man laver.
så kan man godt skære dem lidt pænere. Jeg tænker, at vi bare laver sådan en fuldstændig blendet sag, som vi kan smage vores chili mayo eller whatever, vi nu laver. Vi kommer også til at lave enten chili mayo, selvom det er lækkert. Der er 380 gram chili her. Det er super fint. Så overhælder vi det med en 2% saltlag. Ja. Og det er faktisk det. Så det vil sige... Nu gør jeg det ikke meget. Nu tager jeg den her og går væk. Altså saltlag... Det er bare vand og salt. Du ved, ligesom... ligesom vores generation er opvokset med kyllingsmag. Ja. Ja, jeg er med. Jo, det ikke? Ja, det ikke. Ja. Men sådan smager kylling et helst, ikke? Faktisk. Men hvordan havde du det med matematik, Anders? Ja. Altså, jeg sneg mig op på et 7-tal på den gamle skala. Nå, okay. Så hvis jeg nu siger, at jeg har 1000 gram vand, og jeg skal lave en 2% saltlag. Ja. Så 2% af 1000. Ja, det er 20 gram. Det er en 20'er. Ja! Og de er... Okay, det blev 20,4. Det er okay. Yay! Ej, hvor ser det også. Det ser festligt ud, ikke? Ja, det er festligt. Ja, det er da sjovt blad, det der. Så gør man bare sådan her. Bang. Bang. Så er den færdig. Hvor det er syltning før, med stikkelsbærene, så er det her jo en gæring eller en fermentering. Så det, der kommer til at ske nu, det er, at der kommer til at udvikle noget gas i det her. Så derfor skal man lige huske, ligesom da vi lavede sauerkraut, at man lige gør sådan her i morgen. Og en gang mere dagen efter. Så lukker man lige gassen af. Og man kan næsten se, at det kommer til at lægge sådan nogle små bobler her rundt. Og så vil jeg tro, 10 dage, så prøver vi lige at smage lidt på dem. Så laver vi sådan en her også på den. Det var en god idé, ja. Yes. Flot. Flot, Arne. F chili. Og det er stadigvæk den anden i træet. Det er stadigvæk forår. Der er altså også forårsagtigt udenfor, vil jeg bare lige se. Swing. Klasse. Det bliver rigtig godt. Jeg tror, der kommer til at blive mega meget fart på den her. Altså, jeg tror, det bliver stærkt. Altså sådan... Ja, det kommer til at svige lidt. Men det er fint. Sådan skal det være. Alright. Så er det bare at hakke de her to over i, på gemmehylden, skulle jeg sige. Hvor skal vi stå hen? Vi kan stå hvor som helst. Der kommer ikke rigtig nogen i restauranten. Så vi kan bare lade dem stå her. Ja. Bubsi. Ej, der er lidt at glæde sig til dig. Det glæder jeg mig rigtig meget til at smage på en løbestegmad, eller hvad tænker du? Måske ikke lige på en løbestegmad. Nej, det tror jeg ikke. Altså, syltet stikkelsbær, hvis det nu havde været med eddike, kunne godt gå på en løbestegmad. Det er super på sild og sådan noget, halløj. Gud, jeg kan godt lide sild. Vi kommer til at lave noget, kommer til at vende tilbage med dem her, begge to. Og smage og gøre og lave noget sjovt blad med dem. Men det er jo sådan noget, der er fedt at have. Det løber ingen steder. Man kan bare have det stående. Og det gør altså, ens madlavning kan sådan lige få blive piffet lidt op. Er det ikke bare det? Jo. Cool. Så tak for i dag. Ja. Jamen selv tak, René. Det var skide hyggeligt. Og igen, hvis man nu vil se flere syltede sager og alt muligt andet sjovt blad. Eller bare gerne vil kigge på nogen, der laver mad. Så kan man kigge med på kanalen, og vi kommer til at udgive en håndfuld videoer af alt muligt forskelligt hele tiden, tænker jeg. Ja. Hvad vi føler for. Så skynd dig at gå ind og like og tryk på subscribe-knappen. Og så, måske der er også en klok, er det ikke det? Jo, man kan trykke på klokken også. Tryk på klokken, så får man at vide, hvis der sker noget nyt. Ja. Og det er jo sådan set meget fedt. Hvis man lige skal sylte og gøre. Ses.